lys i jorden. Se. Jeg ser det på lys. Prøv at se, du kan mærke, det der sker nu. Prøv til det, hvorfor det er lidt nu. Bare se, der er huse på bjergene. Prøv til det. Det er landingshjulet. Se, der er huse på bjergene. Huse på bjergene. Kan du se de der bjerge, som der ikke er særlig tydelige? Dem skal vi bestige. Så er nogle høje nogle, ikke lige dem. Nogle der er lige så høje til dem. Og synes du, de er dem der. Det er lyd. Jeg snakkede til nej, det skal blive udvidet for 10 år eller noget sidste år. Nej, det er ikke helt, ja, men det er helt ikke tænkt over. Men der vil du hvis du sagde det. Jeg op og lande direkte. Så er der ingen af os, der tænker over at sige det. Det er derfor, vi tror, at